Goddag, mit navn er Philip Skafteholm. Jeg er læge og redaktør på applikationen Børn og Helbred, som kan fås på Android Market. Formålet med denne applikation er at gøre det lettere for jer forældre at vurdere og passe jeres børn, når de er syge, samt give nogle gode råd omkring trivsel, kost, vaccinationer, medicin og smitteforhold. Når dit barn ikke er, som det plejer, skal du vurdere, hvor sygt barnet det er. Dette er helt afgørende for, om du selv kan håndtere situationen, om du skal tage kontakt til din læge næste dag, eller om du skal kontakte en læge med det samme. Når der er mistanke om, at barnet fejler noget, kan du i opslaget finde og læse om de enkelte sygdomme og hvordan du skal håndtere dem. Under hver sygdom kan du se, hvad du selv kan gøre, grønt, om du bør kontakte din egen læge næste dag, gult, i hvilke situationer du bør kontakte en læge med det samme, rødt, og du kan læse om den medicin, der kan bruges, blåt, samt om smitteforhold og hvornår barnet kan komme i institution, lilla. Er problemet feber, går du ind under opslaget, finder artiklen feber, og først kommer selve artiklen, og længere nede kan du se, hvad du selv kan gøre, hvornår du skal kontakte egen læge næste dag, eller i hvilke situationer du skal kontakte en læge med det samme. Hvis barnet ud over at have feber også har ondt i halsen, finder du artiklen halsbetændelse, som er bygget op på fuldstændig samme måde. På samme måde som det er beskrevet, kan du i applikationen finde råd om, hvordan du håndterer akutte situationer med førstehjælp og de mest almindelige skader. Du kan finde råd om kost relateret til barnets alder. Du kan finde råd om trivsel og vækst med normalværdier for vægt og højde, og du kan se, om dit barns BMI falder inden for normalområdet. Du kan finde råd på rejsen om vaccinationer, sygdomme og pakning. Og vi har også udarbejdet en medicinvejledning, hvor den mest almindelige medicin, som dit barn kan få brug for, er nævnt. Sidst men ikke mindst er der en gennemgang af det vaccinationsprogram, som alle børn i Danmark bliver tilbudt. Kort sagt indeholder applikationen de uundværlige råd til os bekymrede forældre. God fornøjelse.